pulver. Seriøst pulver. Du ved overhovedet ikke, hvad der er i. Du ved overhovedet ikke, hvad der er i. Laura og jeg, vi har jo to små dejlige børn. Og de fylder fandme snart et år. Hej, Nelis. Hej. Hej. Hun er lige fyldt af søvn. Undskyld, jeg kom for sent. Havde vi en aftale, som jeg glemte, eller hvad? Ja, det var fordi, jeg tænkte, at vi har rimelig meget brug for hjælp til planlæggende endda af børnefødselsdag. Ja, det er først på lørdag, ikke? Jo. Men det er fordi, jeg har så fucking meget. Der er teater, der er film, jeg bare skulle ned hjælpe. Ja. Ej, det er fedt. Det gør vi. Det er fedt, mand. Vækker, sove. Undskyld. Nå, det gør ikke. Jeg går bare lige med runden her. Undskyld. Så. Er vi ikke ved at være der? Jo, tror jeg. Jo, tror jeg. Er det ikke? Nej. Vi skulle ikke sove. Skal vi ikke have sukker? Nej, vi skal heller ikke have slik. Altså, det er en børnefødselsdag. Vi er jo fuldstændig sindssyge oven i hovedet af det. Nå. Det, altså, får Jacob aldrig slik? Jo, hver anden lørdag får en 5 stykker slik, ikke? Og så spiser vi kun sukker første lørdag i måneden. Hvad med Ellen? Spiser hun ikke slik? Jo, i gang imellem får hun noget slik. Jeg giver dig kugle slik. Hele tiden. Det er da fint. Men skal der ikke sukker i en kage? Jeg har en rigtig fin opskrift, hvor der ikke er sukker i overhovedet. Det, og det smager super godt. Lækkert. Og hvad er det her, du har taget så? Det er sådan... Det er chiafrø. Det er til det der grød, chiafrø? Ja. Til fællesdagen? Ja, eller vi, altså, vi giver Martha det i alt. Det bedste, du overhovedet kan give dit barn, jo. Står du så og laver det der selv? Ja. Gør du ikke det? Nej, altså jeg laver det der pulver. Pulver? Seriøst pulver? Du ved overhovedet ikke, hvad der er i. Du ved overhovedet ikke, hvad der er i. Vi kan godt lave en lille kage med en lille smule sukker, og det bliver lækkert alligevel. Det synes jeg er rigtig dårlig. Hvad skal jeg lave mos af? Så? Broccoli eller et eller andet, altså. Så skal vi ikke have... Ej, men altså. Laura, helt ærligt. Hvad? Ej, slap dog lidt af. Hun bliver pisseked af det. Nu laver hun pulver, hun har ikke tid til andet. Vel, hun bliver pisseked af det. Man kan altså godt have lidt sukker med ind til en børnefødselsdag. Du må lige slappe lidt af. En lille smule. En lille smule sukker. Ja. Så lidt. Broccoli, det er økologisk, det er godt, perfekt. Ikke? Så lækkert. Det er også lækkert. Så fint. Ja. Ikke? Det kan være, man kan lave sådan en, ligesom en gulerodskage. Nej, det er fint. Prøv, fordi jeg kom lige i tanke om, at jeg har en vildt god opskrift med en lille smule sukker i. Så den... Det er så fint. Tager vi... Er du okay? Ja, jeg skal bare... Jamen, jeg vil eksplodere. Jeg løber lige foran, stiller mig i kø. Det er så det er godt. Fint. Godt, du. Det er fint. Det er sukker. Jeg skal lave en broccoli-kage.